Jeg vil gerne vise, hvordan man maler med vores væg- og loftmaling fra naturmaling. Og slutresultatet, det er den her flotte, fine mattevæg. Og produktet, vi bruger, er vores væg- og loftmaling, som er 100% fri for konserveringsmidler og opløsningsmidler og andet unødvendig kemi. Farven hedder lys kobber. Og til formålet har jeg anskaffet mig 2 mikrofiberruller. En lille en til kanterne. Den kan man komme nemt omkring med, også bag en radiator. Og en større en til de store flader. De her ruller er fantastisk gode. Det er mikrofiberruller, og man så må sige afleverer malingen rigtig flot. Så dem vil jeg anbefale, at man bruger. Så har jeg et par pensler, som er gode at bruge rundt om kontakter og langs kanter, og når man skal beskære. Og der skal man bare være sikker på, at børsterne sidder fast. Så der er ikke de store præferencer til, hvad for en pensel man bruger. Jeg bruger altid en pensel med en lille bøjning på. Så har jeg forlængerskaft, så man kan justere i længden. Og det kan være en fordel, hvis man skal nå lidt højt. Og det er også en klar fordel, at man ikke skal stå direkte oppe i væggen. Det skåler både ryggen og gør malerarbejdet betydeligt lettere. Og det er lavet så smart, at man lige klikker håndtaget på. Så er vi godt i gang. Nu trækker jeg malingen op.